Hej. Hej så folkens, og velkommen tilbage til Hjælpehug uh, Pixelmon. Det er Pixelmon, det hedder. Uh, ups. Men ja, uh, yeah. Sids sidst er der... Wow, for helvede. Okay, vi er under angreb fra en, in en Fero lige nu. Uh, vi har ikke ret mange angreb til Gary Lad os prøve os ad, se om, uh, se om vi kan nakke motherfuckeren og... Uh Ja, hvis ikke andet så lad os egentlig prøve at fange dem, hvis vi, hvis vi får chancen for det, fordi nu er jeg træt af at se dem flyve rundt over det hele have herinde. Så, så det tror jeg at vi, det kan vi så godt nu, hvor vi har Pokéballs til det. Uh, hvad fanden var jeg ved at sige? Ja, uh, yeah, jeg har fået nogle requests, tror jeg, eller sådan mere eller mindre requests på uh, forskellige Pokémoner, som I, I synes, jeg skulle fange. Uh, Snorlax er en af dem, og jeg kunne godt finde på at have Snorlax i mit team. Øh, uh, fordi det er, en meget, det er en meget nice Pokémon. Jeg kan egentlig godt lide Snorlax. Den er ikke overdrevet god eller noget, uh, sådan i forhold til andre. Den er, den er fin nok. Det er sådan en rimelig gennemsnitlig Pokémon, men jeg kan meget godt lide den, fordi den er pisse nice. Så so, ja, uh, yeah. og så Flygon er også en Pokémon, som folk har requested, at uh, jeg burde fange. Nu har vi fået smidt en Pokéball. Lad os håbe, at motherfucker uh, motherfuckeren bliver derinde. Den vipper i hvert fald lidt. Den blinker lidt. Nej, okay, den kan slappe ud. Øh, kan du huske For helvede. Okay, lad os prøve med en... Øh uh... Lad os prøve med en Great Ball. Og hvis den heller ikke virker, så nakker vi den bare, for jeg gider ikke waste alt for mange pokeballs på den her Så øh, hvis den simpelthen bare ikke vil fanges Nej, okay, det gjorde det overhovedet ikke bedre, den slapp ud efter ingenting der Shot that motherfucker Had no effect, what? Okay, water gun Hjælp Sådan der, okay Godt, det gælder lidt xp uh, vi vil have force, uh, det lade ja yeah. Okay, godt Sådan der Men, ja uh, yeah det var total waste, egentlig. Vi spildte lige to pokeballs der. Fuck det. det sådan noget sker. Øhm, ja, man bruger pokeballs, som man så ikke får så meget af. Hvorfor har jeg kun fire bær her, når jeg kan... Nå. Tingene i det her mod har jeg det med at bare flyve helvede til. Øh, jeg ved ikke hvorfor. Sådan er det bare. Sådan der. Passer faktisk rimelig perfekt det her. Alle øh, mine bærbuske, de er vokset nu. Så det er rimelig cool. Nu har vi en del bær. Så vi kan lave lidt af hver, der allerede er dem der i gang igen. Fantastisk. Hov. Jeg mener, de her to sorte bær herover. Mange tak. Okay. Ja, um, yeah, men ved I hvad, så lad os um, gå ind og lige sætte nogle bær til at koge. Og ellers så lad os gå ud og uh, begynde at søge efter nogle, uh, nogle Pokémon'er. Vi skal lige have hele igen. Men um, så lad os gå ud, og så lad os bare sådan lede efter. Se, hvad vi kan finde derude i den store verden. Hvad der nu måtte være. Um, jeg har fået sp nogle spørgsmål om, hvorfor. Ah, for helvede, nu kommer jeg til at igen værste følelse nogensinde. Jeg har fået nogle spørgsmål om, hvorfor i verden jeg brugte en træhammer i sidste episode. Det var fordi, jeg ikke havde andet. Jeg havde ikke lige andre materialer på det tidspunkt, så det var derfor. Faktisk skal vi også skaffe noget med jern, for det har vi ikke ret meget af. Og vi er sådan rimelig langt nede på sådan materialer, øh, hvis man kan sige det. Så det, det skal jeg også have gjort. Men det kan godt være, at jeg bare laver en off-camera-agtig off, off ting, hvor jeg lige miner lidt, fordi det er selvfølgelig ikke så interessant og relevant til den her serie. Men øh, man ved. Jeg ved sgu ikke rigtig, om der spawner nogle nede ned i grotter. Det kunne jeg forestille mig, at der er sikkert gør. Men det er ikke noget, jeg ved. Øh, vi har to øh, Lixio, der kæmper der. Okay. Øh, vi har deres underudvikling, så jeg ved ikke rigtig, om vi bare skal lade dem være. Det, det tror jeg, vi gør. Jeg vil gerne bare lytte nyheder, så vi kan finde det interessant. Skal vi prøve at fange en af dem her? En af, en af de her, øh, små Trap Hinge der her. Det er faktisk lige for at jeg tror at hvis vi uh, Lige tager og siger... Ah satans, kom være. Sådan der. Please... Nej okay, den, den er godt nok level 8, men uh, okay, den, den kræver måske lidt mere. Så det er det vi faktisk nok lige burde sende, uh, Quill ud. Um, fordi den nok har de svageste angreb eftersom det er en uh, rimelig low level Pokémon. Den skal vi også træne lidt, uh, den har nogle syge udviklinger og ja. Uh, yeah. Den er rimelig nice. Nu er spørgsmålet, om det sidste angreb her, der dræber den. Det håber vi ikke. Så selvfølgelig gjorde det det. Fuck sik, ikke, mand. Waste and great baller. Fuck. Uh, lad os prøve med... Uh, nej, ikke en diglet. Lad os prøve med den her trap inch her. Hvis jeg ellers skulle ramme, så er den der. Ja. Okay. Lad os bare bruge bite. Åh, oh, vent. Vi har faktisk ikke nogen sådan... Ja, Se, god angreb. Ved hvad, det går nok. Uh, Gav det jo til gengæld lige ved at dø igen. Uh, lort. Lort, lort, lort. Helvede så døde den. Den er godt nok ikke til at regne med. Der er en normal, normal, normal der. Der er vel 31. Nej tak. Dej. Lad vi bare være. En diglet. Diglet. Kom her. Kraft satan i helvede. Det går ikke så godt. Det. Så har den her. Yes. Okay. Uh, send a Helt sikkert. Okay. Tag af that motherfucker. Og... Oh. Vi hjælper ikke ret meget. Uh, det mistede vi bare altid, anyway. Det var nok, fordi vi ikke fik en greb. Hvorfor, uh, hvorfor misser vi hele tiden? Skal du lade det? Sådan er. Det er ikke meget. Lad os prøve med en ember og se, om den skader mere. Det synes, som den gjorde. Og så en tackle. så skal den bare ikke dø. Nej, ja, vi ramte det ikke. Vi prøver lige igen. Den skal, den skal lige miste lidt mere liv. Den har for meget liv lige nu. God damn it! Det var sgu da helt utroligt, så fucking uheldig jeg i den her episode. Det er bare lige meget, hvad jeg prøver, så går det bare ikke. Shut! Vi får da trænet selv, der kunne en lille smule, men det er ikke det er, fordi det hjælper sådan vildt meget, fordi det er en rimelig sådan svage Pokémon, og vi... Jeg kan se en Flygon derovre, lad os gå og fange den i stedet for. Den dør jeg også sult. Og jeg, jeg, har faktisk ikke noget med på, men det er rimelig lort, det her. Shit. Uh, jeg har ikke helt lyst til at dø det endnu, men samtidig har jeg ikke helt lyst til at gå tilbage for at finde noget, så jeg tror bare, vi, vi, kører. Uh, ja. Uh, den af. Åh, oh, den er despawnet. Er du seriøs lige nu? Den her omgang, den er bare... H Hvad, sker der for den her optagelse? Det var som om, at jeg lige tænkte, nu optager vi lige noget Pixelmon, og så sagde den bare, nej, nu tager vi lige alt dit held, og så smider vi det bare lige væk. Fordi fuck dig, Christian, du skal kræfte mig ikke noget hjælp her. Okay, så løber vi tilbage mod farmen, og forhåbentlig kan vi nå at få noget mad, inden vi dør, men det kan vi sikkert ikke alligevel, fordi jeg er fucking uheldig i dag, åbenbart. Det er faktisk, det er faktisk ikke engang løgn. I dag, da jeg skulle hjem fra Roskilde, så Busen, øh, bussen, den kørte lige forbi mig. Øh, da jeg, sad, jeg sad og ventede på den, og så kom den sådan kørende, og så kørte den bare lige forbi, og så var jeg nødt til at vente 20 minutter på den næste bus. Så det var sjovt. Øh, uh, jeg ved ikke lige, hvad fanden der skete med mit held. Det er bare fucket af. Jeg tror, vi dør nu. Vi kan måske lige nå ind. Kan vi lige nå ind? Kan vi lige nå ind? Vi kunne lige nå ind, og oh, nu dør vi lige om lidt. Fordi der er ikke noget mad dernede. Hurra. Okay. Det var sjovt. Ha, ha, ha. Hvad fuck laver Pokémon'erne inde i mit hus? What the crap, guys? Nej! Nej! Bliv der sagt! Hvad level er du? Jeg kan ikke se, om du er level 20 eller level 30. Giv du flytte dig lidt? Okay, så laver vi dig ud. Ud med jer. Fuck af, skud. The fuck? Hvad med, hvad med Du er level 25, der fanger vi. Kom her. Så der en der. Dose i huset. Det er der slet ikke nogen problem med. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at fange den her. Ah, vi er ikke helt. Um, right you that motherfucker here. Fordi hvis vi kan fange den her, den er fucking nice også. Ej, are you shitting me? Godt! Mm. Det burde jeg have vidst. Jeg burde faktisk have vidst, at stål-Pokémon er svær overfor forstå. Øhm. Um. Nå, no, men jeg tror, vi har fået bekræftet, at ja, uh, yeah, Pokémon, de spawner i grotter. Selv de grotter, som du har lavet i din egen kælder. Så uh, thumbs up for det. Uh. Ved I hvad, der var en, der havde skrevet, at jeg skulle fange den der lille af um. Som hedder Arbok. Men det er var... Uh. Fu, den er level 44. Um. Leroy Jenkins! Fuck, hvorfor det giver det jo seriøst? Uh, vi sender en right Here sted, så... Så skal vi bare vinde den her nu. Jeg har, jeg har brug for noget godt. Jeg har brug for at fange en Pokémon nu, og ligesom få min selvtillid lidt op, fordi den her episode, den... Den er da like helt i vasken for satan er. Okay, en lille quick attack, og... Okay, to lille quick attacks. Okay. ah, fuck. Marschomp, du er min sidste... Der er du ikke engang, men du er ikke min håb. Okay, great ball. Please, Vær nu venlig at blive fanget, det vil betyde meget for mig, hvis du gad mig samarbejde her og lige min Pokémon. Det ville være super fedt, jeg har ikke tænkt mig at du skal faktisk bare ligge ind i en computer og runde op til evig tid, men jeg vil virkelig gerne have, at du bliver fanget lige nu, fordi det vil bare være super, yes! Pidgeotto! Har vi nogle Pokémon, der kan kæmpe mod den? Fuck it, lad os smide Mast- på den og se den kan gøre sådan noget. Noget godt. Øh, uh, der modshot har noget effekt. Hvorfor, uh, i har det egentlig ikke det på flyvenpunkterne? Det skulle sgu da underligt. Nej, ah, vi er så døde. Drengen, vi er så døde, mand, vi er så døde! Shit, okay, vi er ret Lad os bruge Arbok. Øh, uh, nu bliver den gang til at slå ihjel med sådan ja. ingenting. Lad os se, hvad, øh... The... Icefang, er det... It's the one shot gang til, please. Please don't. Jeg har ingen anelse om, hvor god de her angreb er, sådan i de forskellige Ja, okay one shot. Lad os gøre os smide Arbok væk og få hele mine andre Pokémon'er. Øh, vi har da fået fanget en enkelt Pokémon i løbet af den her episode, så det er ikke sådan et fuldstændig tabt spil, det her. Men Jesus fucking Christ, det har da godt nok bare været uheld oven på uheld oven på uheld. Øh, jeg kan ikke engang sove, jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver. Sådan der, lad os få hele den her. Og ja, uh, yeah, shit. Øh, igen, hvis der er Pokémon'er, I vil have mig til at fange, så må I meget, meget gerne skrive dem ned i... Uh, kommentarerne, så skal jeg uh, gøre mit bedste for at prøve at fange dem. Men øh, ellers udover det, så tror jeg ikke, at jeg har så meget mere tid til at optage nu. Jeg tror, at jeg vil prøve at skaffe lidt jern øh, til næste gang. Og så skal jeg også lige lave lidt med det her, sådan, så der ikke sprunner pokémoner hernede. Fordi det er lidt irriterende, hvis de lige pludselig vandrer rundt inde i mit, øh, mit lille hus her. Så, øh, så ja, jeg, jeg har ikke så meget mere at sige endnu. Andet end tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og så ses vi næste gang til noget mere Pokémon. Øh, forhåbentlig. Går det lidt bedre næste gang? Hvem ved? Det kan også være, det ikke gør. Uh, men ja, to, synes det har jeg lige sagt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det igen. Christian signing off. Peace out.